ID Møbler, Max Jessen, sponsorer HIK. Jonas Brix Damborg, da vi senest spillede mod Vejle, der sad du ude på sidelinjen og kiggede på. Hvordan var det for dig? Ej, det var dem hårdt. Jeg følte virkelig, at jeg havde spillet en 2-3 kampe, da jeg kom hjem. Det var en nervepine, og så den kamp, den havde jo alt, hvad man kan forvente sådan et drama der. Men det var ikke særlig sjovt at sidde udenfor og ikke at kunne påvirke noget. Og nu får du så lov at komme med igen, når vi skal møde Viborg i de næste to playoff-kampe her. Den første, den spiller vi på torsdag. Hvad bliver det for en opgave? Ja, men der er ingen tvivl om, det bliver en svær opgave. Viborg, det er et voksen mandskab, som har gjort det godt, så vi får kamp til stregen, det er der ingen tvivl om. Men det er klart, at den her kamp mod Vejle, den har også givet en optimisme og tro på tingene i truppen. Så jeg tror, det bliver tæt, og så er det klart, så er der så meget på spil, så der bliver jo en helt speciel nerve i kampen også. Nogle folk, de tillægger det en stor værdi, at Viborg, de kommer fra en hel sæson, hvor de har masser af succesoplevelser. Hvad tænker du om det? Jamen, det kan jeg sagtens følge. Altså, der er ingen tvivl om, at det har en påvirkning. Vi har været igennem en svær sæson, og en sæson med masser af udfordringer. Men når det nu er, at udviklingen har været sådan her, hvor at vi fik den kæmpe forløsning og i Vejle, så tror jeg også på, at det kan give så stort et boost, at det betyder noget til de kampe ind mod Viborg. Men jeg medgiver, at det psykologisk kan have en fordel, at man har haft noget medvind. Hvordan ser du chancerne for en samlet sejr over Viborg? Jamen, jeg ser dem gode. Altså, det gør jeg. Som jeg ser det, så er det to mandskaber, der egentlig mener lidt om hinanden, som gør tingene, som er sådan forholdsvis til at læse, men kan være svært at spille mod. Og det tror jeg også, vi får udtryk. Det bliver de små ting, der bliver afgørende. Jeg tror bestemt, at de offensive kræfter på begge hold bliver udtrykket for, hvem der smutter med det. Og så er det jo sådan, at der bliver gratis adgang til kampen her på torsdag, da Jutlander Bank, de har frikøbt alle billetterne og deler dem gratis ud. Hvad tænker du om det? Ej, det er super fedt. Og super fedt, at der er opbakning fra Jutlander Bank om at lægge lidt kroner for at få folk på stadion. Det er jo det vi håber, og det der også hjælper os, når det er, der er en masse mennesker på lægterne. Så det bliver fedt, og jeg håber virkelig, at der er folk, der tager sig tid til lige at gå ned og hente den billet, og så komme herud, og så vi kan få et godt udgangspunkt. Velkommen til det store udsalg hos Max Design. Se alle tilbudene i vores store designcenter. Se for eksempel nyhederne fra Hey, de elegante møbler fra Moto, eller det klassiske FDB Design. Udsalg lige nu hos ID Møbler Max Jessen Terndrup.